Hej og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Fortnite. Det her det er episode 3 af Vejen til Unreal. I sidste episode sluttede vi af i sølv 1. Så lad os bare komme ind i det. Jeg tror bare vi dropper hot drop. Selvfølgelig gør vi det. Jeg er en lille tryhard. To reloads som altid. Jeg har stadig min krone fra sidste gang. Så det er da helt lækkert. Ja, det er lige hvad man bruger. Det her det er en vanvittig af jer. Så den er jeg glad for at få. Mit aim det sejler der fuldstændigt. Nej, det sejler der fuldstændig. Så fik vi da en. Ham derovre. Det sejler nok til, at jeg ikke dræbte ham. Men det sejler på samme tid ikke nok til, at jeg ikke har pustet. Så lige smider den der. Så var der lige en gut der. Jeg så også en gut flyver her på den ene side. Og bare herovre, åbenbart. Der er der folk. Nej! Nå, hold det fast. Hulklugi. Jeg har lige troet, jeg lige kunne tage ham. Det kunne jeg ikke. Nå, okay. Der hvor jeg er død, det er her der er gutter. Det er her jeg dropper. Det kunne jeg ikke være svært. Så jeg lige har lært at kontrollere lidt mere. Er det ikke noget med de her kun hele 75? Eller er det mig der er helt væk? En fantastisk shotgun her lige til. Den passer bare lige til min smagsløg. Så jeg skal bare pushe herovre. Jeg kan svide, okay. Ja. Så var døde sammen, så var det pinligt. Det må jeg da indrømme. Man kan ikke dø til nogen, hvis man rammer 99 liv. One pump. Det er altid dejligt med en lille one pump. Hvor du vil have en shotgun tilbage. Undskyld, men den får du altså ikke lige. Jeg overvejer altså virkelig at droppe den på den anden shotgun, fordi jeg synes, den har taget alt for lang tid at reload. Det gør jeg altså. Der. Hvilken det blev, det var bare lige den første, jeg så. Jeg tog den. Det var fordi, jeg synes, jeg Hvor er det der så alle ligesom fluer midt om sommeren der. Så lækkert. Her var det han skød efter. Det var dig. Hvem var det du skød efter? Ikke dig, men du skød efter Michael. Tror de spiller Zero Build eller hvad? Det er varmt hjemme. Det kan vi godt lige bruge i starten, tror jeg godt vi kan blive enige om. Den der er jeg her. Ja, Hulkoji. Jeg vil godt have min krone tilbage. Så den tager jeg lige tilbage.
Du vil også gerne dræbes. Det holder lige i bagtanken. Lige mens jeg er på vej herover. Grundlækkert. Ej, det sejler. Ej, det sejler. Reload. Tak. Tak. Ej, jeg har en mammoth. Det vil jeg hellere, tror jeg. Ja. Det der, det kan så det noget dag til dag. Nu der føler mig rimelig varm med den der mammoth, jeg har her. Så den holder mig lige på lidt endnu i hvert fald. Cody, stop mig en gang. Dræb dig 2 gange. 30 bomber er muligt. Nu er vi rigtig kommet i sølvlobbies. Og så går jeg heller ikke. Så. Ligner ham at godt kunne vide, hvad han laver. Okay, det gør det så. Han ved, hvad det er. Han skal lige for mig her. Okay, jeg ved ikke, hvad han laver. Han vidste i hvert fald ikke, man ikke skulle stå og loote, mens man blev skudt efter. Det var alligevel, for jeg var ked af ham. 30 kills, kom nu lidt. Okay, der er mange herovre. Det kan jeg da høre. Nå, er der tilbage til mere, eller er du ny en? Mit aim kunne i hvert fald gå op og mere hjælp. Du var ny. Jeg tror også, du er. Ej, det sejler. Ej, det sejler. Det er også utroligt meget, der sejler. Mahmoud. Lad være med at spille mig nu. Han kan godt være en af dem, der er tilbage til sidst, skal jeg mærke. Han er i hvert fald ikke helt dårlig. Han er også hurtig til at få shield igen. Ham dræbte, det var det, fordi ham dræbte jeg lige før. Han er allerede shield igen. Service bare ikke nok. Sådan er det jo. Jeg er stærkt. Men det er egentlig ikke, fordi mit loot sådan er super godt. Jeg har de gode våben, bare ikke de bedste farver. Hvis jeg kan få 26 kills med det her, så tror jeg da også, jeg er lige ved med en lille eller blå. Du er også skudt. Hvor er du? Det er simpelthen der, du finder dig. Jeg må håbe, du har lært, hvad du ikke skal til næste gang. Hvis der kommer næste gang, selvfølgelig. Jeg håber, det gør. Det vil så bare flækkes til mig.
Det her, det er ikke en god rank, tror jeg. Nej, det var den shotgun, jeg droppede for den her. Den er helt glemt, jeg havde droppet. Og lige thunderpumper. Bokset. Død. Spis den bare. Og så er det dig tilbage. Så er du ude at spille. Så er der en mere gut tilbage. Og så er spørgsmålet bare lige, hvor han er. Jeg har ikke været nede på... Nu gør jeg sådan noget her. Thunder Pump! Ja, det er jo så... Hvor mange har jeg så nu? 3. Lækkert. Det var egentlig det for den her video. Nu skal jeg bare lige tjekke her. 31 kills. Første plads. No way, jeg ikke rykker mere op. Nå. 106%. Det er fint. Yes. Det var egentlig det. Håber I nåede videoen. Smid et like og subscribe. Så ses vi i part 4.